Jeg kan ikke se skuddet, hvor det lander. Så kommer det. Der wird zurzeit in Afghanistan eingesetzt und hat folgende Daten. Gewicht 68 Tonnen, Motorleistung 1500 PS, Bewaffnung eine 120 mm Kanone und Maschinengewehr, Geschwindigkeit 75 km die Stunde. Er kommt jetzt aus Richtung Nord gefahren und schießt während der Fahrt. Er nimmt auch nur begrenzt am Scharfschießen teil. Prøv at se, hvor bred den tårn det er. Den kører fremad, men det der tårn er lige så bredt som hele kampvognen. Så den kan holde mål, selvom den kører i ujævn terræn. Meget vigtigt, du har ørerne.
afsluttende skydning. Der er cirka 40 minutter tilbage, hvis man... Altså, der er en halv time tilbage, hvis man tager. Det er godt, det er godt. Yeah.